Hvad skal vi lave i dag? Vi er på vej til ud i Østberlin for at tjekke noget arkitektur nu. For at se om der er noget forskel på øst og vest. Og se om der er nogle levn fra krigen, fra den kolde krig. Hvad synes I om i dag? Jeg synes godt lidt, at man har kunne se på stilarten, at det har været sådan lidt sovjetisk præget med bygningerne. Det var egentlig lidt mere, end jeg havde forventet. Jeg må selvfølgelig heller ikke være ude og se Vesterløb. Men umiddelbart så virker det ret skrællet ud i øst. Altså, det er ikke på grund. Ja, det bliver spændende at se i morgen, om vi kan se forskellen på øst og vest. Hvad har vi fået ud af dagen? Var vest så forskelligt fra øst, eller? Det var lidt anderledes end Østberlin. Ligesom om der var lidt flere biler måske, synes jeg. Lidt mere liv måske. Ja. Stemningen var lidt anderledes. Ja. Lidt mindre betonagtigt. Ja. Lidt mere liv. Hvad er dagens plan? Vi skal have tyskerne i Østberlin i dag til at skrive ned, hvad de finder. Det er sværere, end det virker. Det er fordi, der er så lukket i Østblokken. Folk ikke vil deltage. Det var det. Hvad har vi lavet i dag? Vi har været ude og filme i Østberlin og fået mennesker til at skrive deres tanker og følelser ned på et lærred med tusser eller farvelapper. Det var lidt sværere, end jeg forventede måske. Ja, det synes jeg også er meget svært. Folk virkede meget lukkede. Ud og filme menneskerne i vest. Yes. Christian føler sig udenfor, eller? Ja, det er spændende. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Se om de er lidt mere åbne i vest, end de var i øst. På hvilke baggrund? Christian tror ikke, de er. De andre vi er rimelig overbevisende om, at det bliver nemmere at få fat i folk i vest. Ja, vi får se. Ja. Boys and girls, hvad synes I om det? Det har været lidt nemmere i vest. Vi ikke skulle bruge så lang tid på at få en masse ord på lærredet. Nej. Sygt meget lettere. Det var simpelthen så specielt, at man gik over til folk trods det dårlige sprog, så var de villige til at gå med over og bare høre om det i det mindste. Der var også mange flere, der kunne engelsk, faktisk. Ja, mange. Ja. Altså, det var begrænset i Østberlin, hvor mange, der kunne eller var villige til at tale engelsk. Der var mange flere, der var lidt åbne. Så det har også taget kortere tid, eller hvad? Ja, jeg tror, det har taget en tredjedel af tiden, eller sådan
Vi synes ikke, at der har været specielt store forskelle mellem Øst- og Vestberlin. Hvis man virkelig søger efter, så kan man stadig godt finde nogle nævnt i fortiden, men man skal også virkelig søge efter.